Godmorgen, mit navn er Daniel Hove. Hjertelig velkommen til VE News. Nøj, hvor bliver det rart i dag. Dale lyt med, det bliver dejligt. Vi står live klar med Claus Baden nede på hold 8, hvor de har om tro og viden. Hvad laver I hernede så? Vi har emneuge, det vil sige, at hele skolen fra 0. til 7. klasse er samlet og har et fælles emne, hvor de arbejder sammen på tværs af årgangene. Og vores emne i år, det er tro og viden. Og så er det sådan, at der er 3 eller 4 lærere, der har en stor gruppe af elever på omkring 50, hvor lærerne så har fundet på nogle ting, som eleverne skal arbejde med. Hvad laver I så dernede ved tro og viden? Det er jo meget forskelligt. Vi har spurgt vores elever her til morgen, hvad de opfatter ved tro og viden. Og man kan sige, at ved tro er der rigtig mange af dem, der forbinder det med det at tro på noget, for eksempel religion. Og en af de ting, som vi skal arbejde med, det er en salme, som hedder Op alle den ting, som Gud har gjort. Og vi skal også på besøg i en kirke i løbet af ugen. Så det er den del, der handler om troen, og viden er sådan det meget videnskabelige. Nogle af de ting, som man har undersøgt, og der har vi også nogle idéer om, at børnene skal prøve at undersøge noget, som de måske undrer sig over i deres hverdag. Det lyder godt nok spændende, men hvordan har eleverne det egentlig selv med at have emneuge? Vi har været ude at spørge Jonas fra 2. klasse, og nu skal vi høre, hvordan han synes det er at have emneuge. Hvad kan du bedst lide? Almindelig skole eller emneuge? Almindelig skole, Hvorfor? fordi at man kan lege med sine venner, og man kan få nogle andre venner. Hvordan er det at arbejde med de store børn? Meget sjovt, og så kan man også lave nogle ting med dem. Det var godt, at vi også lige fik Jonas' synsvinkel med der. Og nu skal vi over til Memels hold, hvor der er blevet sat stor fokus på viden her den sidste time. Jeg har nu interviewet Claus og spurgt, hvad de har lavet. Kan du fortælle, hvad I laver? Men i dag vi arbejder med luft, og hvordan bruger og anvender vi luft for forskellige hensigt, og så det har eleverne i gang med at lave sådan, vi kalder mooncar, så bruger luften til at sætte bilen i gang. Hvad har tro og viden at gøre med de biler, I laver? Jamen det er med viden, vi har et fokus på, fordi det første anden lektion, det handler om troen, og så er det her nu med viden, at vi får, men hvad har vi så det omkring os, luft det er omkring os, hvad vi bruger dem til. Hvad er jeres planer for resten af ugen? Det er planen, hvor eleverne får nogle viden omkring troen, og så selve også, det er en naturlig side, vi også vil sætte meget fokus på. Og vi har været så heldige at fange et klip af deres biler i aktion. Kommer lige her. Det var da vist Memes værk, den der. Nu hopper vi straks videre til 2 piger fra hold 3 og ser, hvordan de har det med at have emneuge. Hvad kan I bedst lide? Almindelig skole eller emneuge? Emneuge. Jeg siger også emneuge. Hvorfor? Fordi at man er sådan sammen med andre. Det er sjovt. Fordi at, ligesom hun der siger, at man kommer sammen med nogle andre, man måske ikke lige kender. Hvordan er det at arbejde med de store børn? Sjovt. Det er sjovt, fordi at de ved noget, som man måske ikke ved, og så lærer man noget af det. Så er vi vist ved, hvad der er han at sige. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Tak fordi I så med. Se med igen i morgen.